Så mødes vi fandme i spejlet igen. Velkommen til dagens vlog. Det første, der lige er på programmet, udover at få tøj på i dag, det er lige at sætte håret. Det er sent, jeg har fået lov til at sove længe i dag, fordi at jeg skal først møde 59 om torsdagen. Og det er så heldig, at det skal min kammerat også, som går i skole i Ribe. Så jeg har rigtig fået sovet ud, og det har været super lækkert om på løbeturen i går, må man sige. Nu skal jeg bare lige have sat det her hår, sådan nogenlunde, så det ikke ligner helt en fuglerede. Så skal jeg lige ned og kaste noget mad og noget juice i hovedet, pakke mine ting, og så er jeg den, der er smuttet til Ribe. Så tusind tak, fordi du har klikket ind på dagens video. Jeg håber, du får en fremragende dag. Vi skal filme eksamensproduktion i mediefag. Vi laver en bagom film også. Hallo folkens, jeg har fået fri fra skole, kommet ind på kontoret, og jeg skal så småt i gang med at redigere et eksamensprojekt fra mediefag. Vi er ikke helt færdige med optagelserne, men jeg vil begynde så småt at klippe nogle af de ting sammen, som vi har filmet lige her for en lille times tid siden. Lige kommet hjem fra skole, lige blevet færdig med at filme det, som skulle filmes i dag i hvert fald. Det er sådan, vi skal have nogle scener hen ved skolen, vi skal have nogle scener hjemme ved en pige, og så nok nogle hjemme ved mig, og måske i byen om natten. Det bliver sgu lidt spændende. Så jeg vil redigere det, som vi har filmet i dag, som sagt. Og så vender jeg sgu lige tilbage, når jeg har fået lidt tag på det. Så jeg har fået arbejdet lidt med min eksamensproduktion, og Stine, hun er lige kommet forbi os. Og det er egentlig tid til, at vi så småt skal til at sidde lige vinker derhen i baggrunden. Det er så småt tid til, at vi skal til hjem igen. Jeg skal hjem og have noget at spise. Nu her klokken 6, der står min mor og laver mad derhjemme. Så vi pakker bare lige tingene sammen, og så smutter jeg hjem igen. Du har gennem mørke kryste. Ja. Og så gennem Laid. Gros. Petit. Nogle gange får jeg altså nogle meget, meget spontane lyster til at lære alt muligt. Og det nyeste, jeg har gået i kast med, det er at lære fransk. Jeg har downloadet sådan en app, har brugt det nogle dage efterhånden. Og det er ikke fordi jeg skal noget med det. Altså det er ikke fordi jeg skal flytte til Frankrig. Det er ikke fordi jeg kender nogen der kommer fra Frankrig. Jeg har ikke nogen venner jeg skal skrive med. Jeg har intet belæg for at lære fransk, andet end at jeg sygt gerne vil lære det, fordi jeg synes det er et mega fedt sprog. Jeg ved ikke hvordan det kommer til at gå, eller om det bare kommer til at være sådan en lille dille, som jeg har glemt om en uge. Men jeg har tænkt på det i lang tid i hvert fald. Jeg vil gerne lære det sprog. Jeg har aldrig nogensinde taget mig sammen ordentligt. Altså det skulle da lige være i engelsk. Det her synes jeg har taget mig lidt sammen til at lære i hvert fald. Men sådan noget som tysk, som jeg har haft i mange år, jeg har ikke taget mig sammen til at lære det. Jeg har simpelthen ikke været motiveret nok til det. Men langt om længe er jeg blevet det med min lille app her. Jeg synes det er fedt sprog, og det er faktisk nemmere end jeg havde regnet med. Det ligger meget op af enten engelske ord eller sådan danske ord, synes jeg faktisk. Så det er mega fedt. Jeg tror det faktisk det er meget sundt nogle gange at få sådan nogle tanker om at man gerne vil lære noget, fordi at man kan sige at det var den måde at jeg lærte det her instrument at kende.
Fordi jeg netop også fik en meget, meget sådan spontan tanke om, at det vil jeg lære. Og måske langt hen ad vejen, måske det samme med, hvad kan man sige, videoerne. At jeg også vil lære det meget spontant. Okay, tager lige telefonen. Jeg kan ikke rigtig sove, da jeg kom hjem i dag, så jeg tror bare, jeg går i kassen lige om lidt. Nå, det jeg prøvede på at sige, det var, at jeg tror, det er meget sundt at få sådan nogle spontane tanker om, at man gerne vil lære noget nyt. Fordi det er sundt at lære, er jeg sikker på. Det er sundt at hele tiden udvide sin horisont med ting, som man ligesom kan sætte fingrene i, og som man kan berige sin hjerne med. Jeg håber, jeg kommer til at lære det. Det kan være, at jeg taler flydende fransk om 2 år. Det kan man aldrig vide. Det kræver viljen med alt læring. Det kræver også, at man har den. Fordi hold kæft, hvor har jeg bare prøvet mange gange, synes jeg, at lære at spille guitar. Bare sådan meget, meget simple akkorder om der. Og så bare kaste det fra mig. Nu kommer min kammer Jacob. Kom ind! Hvad laver du? Snakker til hele måde. Nå, så jeg troede, du havde venner på besøg. Så er det bare dig. Halløj! I ved nok, hvad der sker om torsdagen. Vi samles, vi hygger. You know the drill. Torsdags evaluering. Mega hyggeligt. Nå, Sweet Home Alabama. Så folkens, så jeg kom op på skuret og på mit værelse igen, som I kan se. Den blev sgu alligevel midnat i dag, inden at jeg havde mødet. Jeg havde en snak med Jeppe her, cirka 1,5 time eller sådan noget, om hvad der lige skulle ske i fremtiden. Og det er faktisk ret spændende at snakke om, kan man sige, fordi vi står jo begge to i en situation, hvor vi skal til at tage nogle valg, som ligesom har betydning for, hvad der sker i fremtiden. Så det var sgu en fin snak, vi lige havde der. Vi har jo begge to sidste skoledag om 14 dage cirka. Og skal lige pludselig tage stilling til nogle nye ting i livet, som vi ikke lige har prøvet før. Nu er der gået 3 år med noget, som faktisk bare er gået på en eller anden måde sådan der. Så det er nok ikke for sent, at man skal til at gøre sådan en overvejelse, hvad man vil efterfølgende. Selvom jeg er ret klar over, hvad der skal ske. YouTube er i hvert fald en stor del af det, kan man sige. Ja, det føles sgu meget godt. Det giver god mening at gå i seng på sådan en lang samtale. Det er på en eller anden måde meget, man kan blive betryggende, at man bliver bekræftet i, hvad der skal ske. Og at man bare skal have det fedt, og man skal ud og forsøge at gøre de ting til noget, som man faktisk ønsker. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener, men det håber jeg. Jeg forstår det i hvert fald selv godt. Det er måske det væsentligste, kan man sige. Jeg er glad for, at du har kigget med i dag. Jeg håber, at du vil følge med igen i morgen. Så håber jeg, at du vil trykke på abonner lige dernede, fordi at hver dag kl. 15.00 ish kommer der en ny video ud. Og det her der er gjort i cirka 260 dage nu. Over faktisk. Jeg vil blive ved, så længe jeg synes det er sjovt. Så længe at jeg hygger mig med det. Så længe at jeg kan se en mening med det. Og det føler jeg. Jeg synes altid det er dejligt at stå op til endnu en video, endnu en redigeringsopgave og endnu en videoopgave. Så tusind tak fordi I har klikket med, det vil jeg ikke sige. Jeg siger tusind tak fordi I har kigget med. Så håber vi ses. Kan I hygge jer alle sammen. Hej hej.